Hej guys. Vi befinder os lige nu på Frederikshavn Industrihavn og Nordic Motorland 2019. Det løber af stablen den 3. august. Vi tænkte egentlig, at vi lige vil lave en film, fordi når vi kommer herned, de gange vi har været hernede, der er vi hver eneste gang på chok over, hvor stort det arrangement det egentlig bliver. Så vi vil lige tage lidt mere rundt for at vise, hvordan vi tænker, det bliver. Lige nu befinder vi os i det, vi tænker, der bliver en åben pit for de der 6-8 drifter, der kommer og kører. På den anden side af bordet her, lige på den anden side af bordet herovre, der kommer Mike til at køre. Mike Jensen, som er 3-dobbelt verdensmester i stunt GB motorcykel. Han får hans egen motorcykelarena herovre. Planen er, at det her det skal være starten, og drifterne de ligesom sætter i gang, og så fyrer nedad. Men lad os prøve at gå ned og se, hvor driftbanen kommer til at være. Nu skal I bare se en rigtig driftbane. Det herovre, det bliver her. De der 6-2 drifter, de kommer til at give den fuld gas. Og til jer, der har været til Danmarks Største Enhedstræf på Grøn til Sæby, så det er jo 3-4 gange større, vil jeg tro. Det bliver kæmpe stort. Vores plan er lidt, at hele bygningerne her, der vil vi gerne have nogle tribuner, så der er plads til masser af publikummer. Vi arbejder lige på at finde nogle sponsorer til det, men det er i hvert fald planen. Og ellers så kommer drifterne bare til at give fuld smadret nedad. Og vi skal også have sat nogle forhindringer noget op, så de har lidt leg med, altså de kan lave lidt show op. Skal vi gå rundt og kigge, hvor vi skal have vores mad og shopområder og sådan noget der, så tænker jeg bagefter, så kan vi gå over og kigge, hvor vi vil have vores motorcykler og rullefelt og brænderplads og så videre. Lad os gøre det. Kom! Vi er nu nede i en anden ende af driftbanen. Når I kigger hen ad der, på forestille af tribunen og en ny driftbil efter den anden, bare flyvende rundt om hjørnet dernede. Det bliver sindssygt fedt. Det bliver vanvittigt fedt, der vi glæder os helt sindssygt. Bare lige for at illustrere, hvor stort det er, så vores brænderplads. Den ligger på den anden side af det røde skib, der ligger derude. Der er så ved den anden kaj. Det siger lidt om, hvor stort det er, og vi glæder os helt sindssygt. Lad os prøve lidt nedad her. Det der er planen, det er, at driftbanen kommer til at slutte her, og vi går nu. Det vi så går over i nu her, det er planen. Her skal vi have et rigtig hyggeligt område, hvor man kan spise, og man kan få noget drik og så videre. Det er selvfølgelig vigtigt lige at huske at støtte dem, der står og sælger her, ikke selv her med, fordi det har været lidt et problem i andre år også. Så vi håber, I vil være gode til at støtte de forretninger med mad, der sælger mad og drikke her, så vi kan blive ved med at gøre det, vi gør. Men her vi går nu, der kommer til at være mad og drikke, rigtig hyggeområde. Oven i det, så kommer der til at være udstillinger af både biler og motorcykler, så langt noget rækker. De kommer til at være hele vejen nedad her. Og rundt hjørnet her, når vi kommer rundt bygningen her, så er vi faktisk næsten tilbage til, hvor vi havde det åbne pitområde til drifterne. Og det er så planen, at her skal vi have vores markedsplads, eller i hvert fald noget af den. Hvis I kigger den vej der, så I ser alt det her, det bliver en stor markedsplads. Hvor der også vil være udstillinger af, jamen det er alt lige fra dragster til DTC-biler til drifter og motorcykler. Alt med motor simpelthen. Men nu tror jeg egentlig også, at vi næsten har været igennem det område her. Og hvis det ikke, så går det også nok. I skal nok høre mere fra os, men lad os prøve at gå ned her mod brænderpladsen og hvad vi ellers har. Kom. Nu er vi kommet ud fra driftområdet, der hvor det ene hovedsagelige biludstillinger, drifting og markedsplads og så videre. Det vi står i nu, det er det der bliver det er hovedsageligt for motorcykler. Lige her bagved er det her Mike Jensen, verdensmester i stunt GB, han får hans motorcykelarena. Der bliver noget shops til motorcykler. Vi får rullefælds motorcykler også. Alt der er ved motorcykler, det bliver stort set centreret her. Kigger vi den her vej, så har vi igen det famøse røde skib, som vi snakker om før også. Vi her der også bliver freestyle på jetski. Over bagved igen. Det er der vi har vores brænderarena.
Det bliver en kæmpe stor brandarena, som egentlig er for alle, der bare har lyst til at brænde dæk af. Vi håber selvfølgelig at se nogle af de lidt mere specielle biler, som også er bygget til lige præcis det. Derover kommer vi også til at have rullefelt til biler. Det var det. Nu har vi været rundt, så næsten over det hele. Og det er egentlig bare for lige at vise jer, hvor stort det er. Vi fik selv en kæmpe optur, da vi kommer ned. Det gør vi hver gang. Vi kommer bag på os hver eneste gang, hvor stort det egentlig bliver. Det bliver en sindssygt fed dag. Uanset hvor man kigger hen, så vil det være smækfyldt med hestekræfter og dækrøg og pokkers masse larm. Men det bliver en sindssygt fed dag, og vi glæder os til at se jer alle sammen. Hold jer munter. Ses.